Hej folkens. Jeg vil i den her video vise, hvordan at man kan bruge BD's hjemmeside til at finde VVS-nummer og priser på. Vi skriver lige bd.dk. Sådan. Og så bruger I en af de login, at I har fået udleveret af mig. Og grunden til, at I skal logge ind, det er fordi, at I får ikke nogen priser på varerne, listepriser, hvis ikke I logger ind. Så er der forskellige måder, hvorpå I kan søge på. Enten så bruger I søgefunktionen og skriver vinkler. Men det er jo et meget stort ord i vores fag, så der kommer rigtig mange søgeresultater op. Men så kan man over i siden, der kan man sådan begrænse lidt. Det skal være vinkler muff. Og det skal være vinkler i halvtom, for eksempel. Og så kan man sådan bladre ned igennem, at der er sort vinkel, der er galvaniserede vinkler og halvvinkler og alle mulige typer vinkler. Så på den måde kan man sådan over i venstre siden her, der kan man sådan reducere sit søgefelt en lille smule, så man måske hurtigere finder sin vare. Man kan også godt, hvis man skal ind bare ind og tjekke prisen, man har ved VVS-nummeret, så kan man også bare skrive 90-106 for eksempel. Det skulle meget gerne være en 3/4 tom sort vinkel. Det er også den første, der kommer. Og så står prisen herovre. 29,25. Listepris. Så det koster altså en lille 30 penge at købe sådan en. Hvis ikke man har VVS-nummeret, eller hvis man prøver at søge på et ord, som det ved den sgu ikke rigtigt. Man kan måske ikke lige huske, hvordan man staver lortet, eller et eller andet den dur. Så kan I hoppe op i her, for eksempel trykke på VVS, bruge nogle af de her fans her. Så ved jeg, at jeg skal bruge, lad os sige, vi skal bruge en kobberpresvinkel i 15 muff. Så trykker jeg på presfittings og rør. Og så trykker jeg på kobberpres vand, fordi der er også til gas. Og så trykker jeg på bøjning. Det er sådan meget fint kategoriseret op her. Men jeg trykker på bøjning. Og så hvis man er heldig, står den øverst. Men ellers så kan man igen herovre i venstre siden sådan reducere lidt i søgningen. Ved at sige, om det skulle være en 15 mm. Bum, så er der lige pludselig kun 8 søgeresultater. Og det skulle være en 15 bøjning. 1590 med 2 muffer. Så har jeg VVS-nummeret der. Og jeg har prisen herover 37,25. Det var ikke fordi det var så galt. Kan I huske, at vi snakkede lidt omkring det her med prisforskellen imellem, hvis man skulle lave vandinstallationen i kobber og pres kontra i rustfast. Der kunne vi jo prøve at hoppe tilbage her i pres og rørfittings. Og så prøve at se i rustfri. Lige se, hvad sådan en egentlig koster. Bøjninger. Og så lige sætte flueben i 15 mm. Sådan. Så har vi en VSH rustfri bøjning. 90 grader. 5 mm til M-bakke. Muff. Det koster altså 137 kroner. Så det er altså lige knap 100 kroner mere per vinkel, man laver. Så det er faktisk væsentligt dyrere. I kan selvfølgelig godt gå ind og lave en liste, men desværre forsvinder priserne, hvis vi nu prøver hvis vi lige prøver at tage en af de her sådan 3/4 som vinkler igen. Så kan jeg godt tilføje et par stykker til min indkøbskurv. Og så kan jeg gå op i kurven og lige se hvordan det ser ud, hvis jeg nu kører den bestilling hele vejen igennem. Jeg bliver enig med mig selv om, at det er det, jeg skal bruge. Heroppe der har din mester mulighed for at oprette flere projekter. Det kunne være, hvis I gik på en stor byggesag af fisketår. Så kunne man ændre den her fra den normale konto, man bruger, og så til fisketår. Men ellers så er det bare at trykke bestilling igennem. Så er der referencer.
der. Og det kunne være, ja, nu kører vi jo på 3 case. Og det er gruppe 1. Og så er der leveringsdato og så videre. Og man kan lige tjekke igen, om man har husket det hele. Og så ellers bare trykke afslut bestilling. Så tænker den lige lidt her sådan. Og så skulle vi gerne kunne gå op i vores mail og se vores mailbekræftelse. Det skulle gerne komme lige om lidt. Fik jeg ikke? Jo. Der kommer den nok. Den kommer nok lige om et øjeblik. Men i hvert fald så kan man så gå tilbage og se, og der kan I se også, at prisen forsvandt. Og det er sandsynligvis fordi, at det her det er jo et prøvelogin. Så den gør det nok ikke helt som den ville gøre, hvis det var mig selv, der gjorde det med min eget login. Men her vil jeg også skulle printe listen ud, hvis jeg har behov for at sidde med den i hånden. Og overføre den til jeres Excel-ark, for eksempel. Der kan I, hvis I har husket at se min video Excel, så kunne I se, hvordan man kunne lave en materialeliste med en kombineret modtagerkontrol. Yes. Jamen, jeg tror, der var alt, hvad jeg havde på hjertet på den her video. Kan I hygge jer? Eksplosionsmajs.